før jeg klager over, at Dr. Flemmensen er. Han var ude for dit uheld sidste gang. Jeg var ikke så glad for hans service. Han havde været irriterende i en længere periode, og så havde jeg et natgevær, og så kom jeg sgu til at skyde ham. Tak for det, Rune. Hvornår fuck er jeg blevet gift? Nå ja, hej, jeg er Dr. Lillepop. Jeg er speciale i parforhold. Og som I kunne se fra min klient Emma, at hende og hendes forhold, de har brug for en meget hjælp. Jeg skal nok svare. Hvorfor er du så panisk over at tage din mobil? Skjul noget for mig. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Hvem fuck er Gerda? Det er min tante for helvede. Din tante har Tinder. Det hvad? Hvem fuck er Pippi og Pia? Det er min bankrådgiver, min mor. Pippi er svensker. Du hænger sgu da ikke ud med svensker. Ding, ding. Hej. Du holder dig langt væk fra Christian. Jeg ved, hvem du er. Jeg ved, hvor du bor. Må jeg gerne snakke med min søn? Det er bingo-aften. Det andet, man skal fokusere i parforhold, det er tillid, at man skal stole på hinanden. Nå, skat. Nu vil jeg tage ud og tjene vores hårdt arbejdende penge, som kun jeg gør. Du laver jo aldrig. Jeg elsker dig, skat. Vi har et... Vores køkken ser ikke så godt ud. Det er pænt. Vil du love mig, at du tager det, mens jeg tager på arbejde? Okay. Det tager jeg som et ja. Kan du have en rigtig god dag? Jeg er snart tilbage. Fuck dig. Og du lov... Pas på. Jeg elsker dig. Nej for helvede! Fuck, du er en idiot! Lammes luder. Kill me. Ask skal skilles! Nå, hjemme på det gris! Hej, er du allerede der? Køkkenet? Det er faktisk en rigtig sjov historie, nu skal du bare høre. Altså, jeg var faktisk allerede i gang med at vaske op og alt det der. Og så lige pludselig så vendte jeg mig om, og så stod der en mega rotte! Og den så sur ud. Og så skete det, at den blev taget Nutellaen. Og så blev jeg nødt til at redde Nutellaen, der kastede mig over den orm der, så den ikke skulle tage Nutellaen. Den tredje ting er, at man skal engagere sig hinanden, at man skal kommunikere, lægge mærke til hinanden, interessere sig hinandens liv. Altså, skat, du elsker mig, ikke? Sikkert. Det er bare fordi, jeg vil gerne hænge ud med dig, men du spiller bare det der lortespil. Du sidder bare på det der lorte Facebook noget. Prøv at høre, det her er det eneste andet sted, jeg har venner ud over dig. En traktor, du ser på. Nej, det er et billede af dig. Hvad hedder det? Skal jeg virkelig til at gå hele vejen hen til dig, for at komme ind til dig? Ja. Okay. Jeg kommer. Vent. Don't laugh. Ej, jeg kan ikke mere. Vil du ikke godt please komme den sidste halvdelen af vejen? Jeg har lige slået med en kæmpe rotte. Jeg har fucking ondt i ryggen. Og prøv lige at se, det knækkede min negl. Oh, I see how it is. Jeg tænker, at vise kærlighed for hende. At en krammer her, at kysse mig her. Skat? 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 Hvad fuck er det, du vil? Jeg tænkte bare... Vil du ikke lege doktor og patient? Jo, så vil jeg gerne være doktoren, og så vil du patienten, så slukker jeg for aspiratoren. Nummer 5, det er at være til en anden skønhed. Altså, man lægger mærke til, at når en har fået en ny trøje, eller gjort sit hår specielt, eller på en lille smule makeup. Hey, kan du egentlig ikke se noget, der forandrer ved mig? Jeg kan ikke fatte, at du lige blev snakket til mig. Hun vil have kontakt med mig. Nej, hvad siger du? Undskyld, jeg er bare... Wow. Har du ikke set, at der er sket noget nyt ved mig? Jo, dine briller er nye. Nej, vent. Nej. Jeg ved det godt. Dit hår, det er nyt. Nej, det er ikke dit hår. Nej, vent. Du har fået ny attitude. Nej, det sagde jeg ikke. Undskyld. Når du lige siger det, så er jeg sikker på, at jeg ved det. Kan du ikke engang se, jeg har fået nye patter? Ja, yes, det var lige på tungen. Nej, din patter var ikke lige på tungen. Prøv nu at stole på, hvad jeg siger for helvede. Nummer 6, det er, det skader ikke at give hinanden en lille gave. En lille tegn på, jeg kan godt lide dig. Hey. Hej. Jeg har forresten, den har været til dig. Er den til mig? Nej, du var da helt vildt. Det er en pokeball! Hvordan har du egentlig fået noget til at købe en gave til mig? Har du stået på et hjørne eller andet sted med din nye babs eller hvad? Nej, undskyld. Det skal
skal nok åbne den en bagel. Hvad for en Pokémon er det? Har du et brev inde i? Åh, er det kærestebrev? Jeg vidste, du havde det i dig. Det er et skilsmissebrev. Jamen, kan du have det godt, dog? Så kan du se, hvor langt du vil klare dig med dit job som pizzabud. Og det sidste punkt, det er at lave noget fysisk sammen. Styrketræning til at løbe sammen, så man lige får adrenalin op. Skat! Nej, spiller du hey day? Hvordan går det? Hvad level er du kommet op i? 34. 34? Wow. Men det jeg egentlig ville sige til dig, det var, at jeg har læst en artikel, at det... Lytter du efter? Har du læst? Jeg har læst, ja, at der er en artikel, hvor der står noget om, at det er sundt for parforhold og styrketræne sammen. Styrketræne? Ja, har du aldrig hørt om styrketræning? Er du blevet sindssyg? Jeg er styrketræner. Ikke! Jamen, aldrig! Hvis du nu styrketræner, så kan du blive lige så stor og stærk som mig. Lige så stærk som dig! Jeg vil tørre bede en Ferrari på, at jeg kunne flække håndled på dig på under 5 sekunder. Nå, du ved det. Ja. 1, 2, 3. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. Husk også at hoppe ned i beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I også finde et link til Dr. Lollipop og nye patter derovre. I hvert fald så ses vi igen på onsdag. Er noget, I gerne vil sige, inden vi går? Hedder onsdag. Stay panda. Fuck dit onsdag og... I like pandas too. Jeg elsker dig, okay. Husk det. Gider jeg kunne sige det samme. Look who's back, bitch! I heard that!